Velkommen til Unibet TV. Det er en rigtig klassiker, som er på programmet i dag. Manchester United mod Manchester City mødes nemlig i Premier League. Og Mikkel, du er gammel Manchester City-spiller, så du har jo prøvet det her lokalopgør. Hvor stor er kampen egentlig i Manchester? Jamen, det er en kæmpe, kæmpe kamp, og der var Manchester City jo klart det mindste hold, altså lå i bunden eller lå i midten af rækken, mens United vandt mesterskabet stort set hvert år. Men i de indbyrdes opgør i den tid, jeg var der, de fire år, jamen, der vandt City flere af de opgør, end United gjorde. Så det viser bare, at de her opgør, der er der mere, der spiller ind end bare kvalitet. Og nu er det måske med omvendt foretegn, nu City er klart det bedste hold af de to. Og man vil forvente, at de går ud og vinder den her kamp, men der er bare så meget i den kamp, der er så meget fightervilje, der er så meget ondskab mellem de to holdspillere i lige præcis den her kamp, så det er meget, meget svært at tyde. Jeg vil sige, at City har haft et rigtig godt greb på United på Old Trafford over de sidste par sæsoner. Så man kan huske 6-1-kampen, som jeg tror, de fleste kan huske, eller United-fans forsøger at glemme. Og så i sidste sæson, hvor de også vandt Manchester City, så det er måske en mulighed for en Manchester City-sejr igen. Men en kæmpe kamp, siger du. Hvordan kan man mærke det, når man er i byen i dagene op til kampen? Ja, man kan mærke det både i byen, altså der kommer masser af klubtrøjer frem, og faktisk flest Manchester City, tror jeg. Der er flere Manchester City-fans, som viser i hvert fald deres trøjer i bybilledet end Manchester United-fans. Der har været lidt en myte måske omkring, om der er flere United-fans eller City-fans i byen. Og jeg tror faktisk, det viste, at der var flere United-fans, men det viser det ikke så tydeligt som Manchester City-fans i bybilledet. Og så til træning, der kan man mærke det. Altså på spillerne, det er jo en helt anden intensitet, der er. Man kan allerede mærke, at man kan se, at det summer lidt. Altså folk begynder at give sig op til den her kamp relativt tidligt. Det er lidt skarpere i de forskellige spil, så der er ingen tvivl om, at det her det er noget, som sætter spillerne op for de to hold. Var det også sådan dengang, du var der, at man der talte man om, at City det var byens hold, fordi United de havde vokset sig så store, at de nu var et hold, der sådan tilhørte sådan hele verden, og der var masser af United-fans i Danmark og i Norge og alle mulige andre steder. Men hvis man skulle være rigtig City-fan, så skulle man altså være fra Manchester. Ja, men det er lidt en anekdote, tror jeg. Eller det er sådan lidt, jeg tror måske, det er City-fans, der har opfundet den lidt, at de blev nødt til at have et andet tilholdssted, at United de var så store bredt. Altså, når jeg tager over og kommenterer så om lørdagen, når der er en United-kamp, så er flyverne også proppet fyldt med United-fans, og der er mange skandinaviske United-fans. Og jeg kan også huske en kamp, hvor Manchester City spillede mod United, hvor de sang Manchester City til sidst god tur tilbage til London til Uniteds fans, fordi de vidste godt, at de fleste United fans var kommet fra London. Så det er sådan lidt, jeg tror, det er nogle anekdoter, som City-fansene opfinder. Jeg tror, at hvis du kigger på byen som sådan, så tror jeg, at der er mindst lige så mange United fans. Men Per, sådan en kamp, når man sådan ser fra spillernes side, det er jo også en kamp, hvor der er ekstra meget opmærksomhed og måske ikke så mange spil. Hvordan bliver den prissat, han altså? Hvordan er, hvor værdien er? Altså, som i øjeblikket, der bliver den prissat nærmest fuldstændig lige, fordi odds på en hjemmesejr og udesejr, de ingen af dem skal jo rejse særlig langt. Så højst odds vil stadig være krydset, men det er nærmest umuligt at forudsige, hvem der skal være favorit. Fordi der er så meget andet på spil. Altså, selvom City er tophold og favoritter måske, set sådan en nøgtern, så fordi det er altså en lokalkamp med meget mere end bare lige 2x11 spiller mod hinanden i 2x45 minutter. Ja, også fordi, at man kan så sige, det der narrativ omkring City, som de brugte i mange år, da de var de har været helt nede at vende i at spille lokalopgør mod nogle helt andre klubber. Og så kom alle de her arabiske millioner til klubben, og de har købt den ene superspiller efter den anden. De kan ikke rigtig bruge den her historie om at være underdogs længere. At nu er rollerne sådan ligesom lidt byttet om, og hvem der sådan har håneretten over for hinanden her. Men som du siger, den her, du har selv prøvet at være med i nogle år i City. Det her. Altså, hvordan mærker du det andet? Du synes, at der er mere intensitet til træning, men hvad ellers i forhold til sådan en kamp? Det er jo trods alt stadig bare, det er stadig den samme fodbold, det er den samme trøje, man har taget ned over hovedet. Og det er jo det, som man tror, når man ser det udefra, men der er jo forskel på det, ligesom arbejdsdag. Hvis man har en eller anden vigtig ting, man skal udrette i weekenden eller på en eller anden arbejdsdag, så giver man sig jo op til tingene, og sådan er det også for de spillere her, for United-spillere, for City-spillere. Det er jo ikke helt så stort at komme til en eller anden udkamp mod West Bromwich. Når man sidder i bussen på vejen, så bliver der måske snakket lidt mere, og der bliver sådan lidt mere løs stemning, og man er ikke helt så fokuseret. Det kan man bare mærke, og det er tydeligt at mærke. Og så de der store kampe, hvor folk sidder mere med et stift blik og sidder lidt og i deres egen verden, og man kan se det, når man går ind til omklædningsrummet. Folk sidder mere og passer deres egen ting, når jo større kampene bliver. Så man kan godt mærke den her løsslupne stemning i de mindre kampe. Jamen, den er helt væk til de her kæmpe kampe som den her. Altså, City skal bruge point i kampen om mesterskabet. United, hvis vi også skal have point for at avancere lidt i tabellen, man kan ikke nå at blive mestre i år. Men betyder den så meget for United, fordi okay, vi vinder ikke noget mesterskab i år, vi kommer måske ikke engang i Champions League, men til gengæld så har vi altså slået City på hjemmebane i lokalopgøret. Ja, de her små sejre, det bliver man nødt til at tage som United i denne sæson, og det betyder vanvittigt meget også for fansen. Også bare for at sende et signal til omverdenen om, at vi ikke helt væk United. Altså også bare omkring til næste sæson, at de måske kan tiltrække nogle spillere. Det kan de måske ikke bare alene på det resultat, men bare det, at United ikke bare er døde og begravet og bliver kørt over af Manchester City, som er en af topholdene. Jeg synes, det er stadig en kæmpe kamp for United.
med stadig favoritværdigheden hos Manchester City? Ja, det vil jeg sige. De har det bedste hold og har nok også mest på spil. Så jeg vil tro, at de vinder den. Spændende. En kamp, vi alle sammen glæder os til. Lokalopgørelser i Manchester. Manchester United mod Manchester City. Se alle spilmulighederne inde på unibet.dk, som altid, uanset hvad du sidder med i hånden, telefon, mobil eller en tablet. Og så kan du som altid se mange flere spiltips og fiduser, også via unibet.dk.